piger. I dag så skal jeg lave min makeup samlingsvideo. Yippie! Og jeg skal bare lige hurtigt sige noget, inden jeg begynder. Og det er, at jeg på ingen måde prøver at prale eller noget som helst. Jeg kunne ikke se meningen i, at jeg skulle prale sin makeup. Så jeg håber, I nyder videoen. Og så lad os komme i gang. Altså, min makeup setup er ikke helt, som jeg godt kunne tænke mig, det var. Problemet er, at jeg har sådan et spøjst værelse. Der er sådan et aflangt-agtigt, så er der også noget derinde. Så den eneste løsning, der ligesom var, det er den her, det her lille hak bag min dør. Og jeg skal som sagt snart flytte i nyt hus, så der bliver det forhåbentlig lidt bedre. Men nu må vi se. Men det er sådan her, det ser ud nu. Så vi kan starte med det her glasskab, og selve glasskabet, det er fra IKEA. Og der har jeg min mor for sådan lige sat som en lille lampeting. Og der er på den øverste etage, eller hvad det hedder, der har jeg har nogle parfumer, og jeg har en Escada. En hummel, en Sarah Jessica Parker, en to Prada'er, for det er min yndlings, sådan nogenlunde, og en The Body Shop, og en DKNY, og en Britney Spears. Så har jeg mine paletter, og dem har I nok set, hvis I har set min palettesamling. Og nedenunder der har jeg en neglelakker, og jeg kunne godt tænke mig at prøve at lave på et tidspunkt sådan en neglelaksamling eller sådan noget, hvis I har lyst til at se det. Og allernederst så har jeg min krøllejern, min føntørre og alt det der. Hvis man så går videre herover, så har jeg det her høje skuffedejeting, og det er de øverste 5 skuffer, hvor jeg har alt min makeup. Og vi kan lige starte, jeg har sådan en lille skraldespand, eller bare for brug, sådan noget. Hvis du går herom i revnen, så har jeg en MAC-pose med nogle tomme ting fra MAC, som jeg stadig godt vil beholde ligesom indpakning. Og så har jeg en pose med ting, som jeg har depottet, som jeg skal lave back to MAC, når jeg kommer til USA. Men sådan her ser mit første bord ud, og på toppen, på toppen der har jeg mine tre Marc Jacobs parfumer. Jeg har Olola Daisy i fra sådan Sunshine kollektionen og sådan noget. Og så min normale Daisy. Og så har jeg heroppe 9 læbestifter, og jeg kan lige sige hvor de fra. De er fra Maybelline og Revlon. Alle de her 5. Og så har jeg et af mine yndlingslys, som er de IKEA Green Apple lys. Men i første skuffe, der har jeg i den her lille kort, der har jeg et lipgloss. Der har jeg lipgloss. Jeg har noget NYX, noget, det hedder L'Oreal, sådan nogle lipsmackers. Gosh, ja, lidt forskelligt. Jeg er ikke så vild med lipgloss, jeg har sådan noget Estée Lauder og sådan noget. Så det er sådan mere, det er der bare. Og så herover der har jeg lipliner og læbestifter, som ikke er og ved den anden. Og jeg har min chopstick, og så har jeg et par MAC læbestifter, og så er der noget. Og så herover der har jeg læbepomader, og så har jeg en Bobbi Brown, en H&M, lipsmacker, Labello, og en lipsmacker. Det var faktisk skuffe, det er sådan min læbeskuffe. Så anden skuffe er lidt mere øjenskyggeskuffe. Og herover der har jeg små altså sådan paletter, som ikke er så pæne. Så har jeg bare en H&M palette og en Wet n Wild palette. Og så har jeg herover, der har jeg sådan nogle små paletter, som er for eksempel nummer 3 i, eller sådan, ja, sådan nogle, ikke? Så der har jeg min MAC palette med lilla øjenskygger. Så har jeg 2 Dior paletter, som jeg elsker, hvis vi lige kunne få den der dernede. Så har jeg min yndlings Estée Lauder palette. Så har jeg en gigantisk Cool Cost øjenskygge. Så har jeg 3 af de her Wet n Wild, en Gush, en NYX, en YSL og en baby lille klinik. Og så herover der har jeg sådan mere sådan single eyeshadows, det vil sige sådan, i dag er bare en øjenskygge. Og herover har jeg min lidt dyre, så har jeg fx en Stila Kitten. Jeg har 2 MAC Press Pigments, nogle MAC øjenskygger fra deres Marilyn Monroe kollektion. Elsker Marilyn Monroe. Så har jeg min Chanel, en MAC Pigment og dernede, der har jeg sådan en til Stila, som bare er i sådan en plastikdems. Så har jeg her nogle sådan lidt billigere, hvis man kan sige det sådan. Så der har jeg for eksempel Wet n Wild. Jeg har de her Gush pigmenter, dem har jeg 4-5 af. Så nogle L'Oreal nedunder. NYX, Maybelline, Gush, hvis jeg ikke allerede sagde det. Ja, bare sådan lidt random skuffe. I den tredje skuffe har jeg så en hel masse mascara. Jeg er sådan en rigtig mascara junkie, så I kan se, at jeg har en hel masse. Og så herover der, ja, der er alt muligt. Der er Maybelline, og der er ja, mest Maybelline. Jeg elsker Maybelline mascara, så har jeg noget. Hvad hedder Essence og L'Oreal og sådan.
lidt af hvert. Mascara er sådan en ting, hvor jeg helst køber billige ting, fordi jeg går igennem mascara så hurtigt, så jeg gider ikke gå ud og betale 260 kroner for en mascara, så skal jeg købe den igen efter en uge eller sådan noget. Så herover der har jeg sådan lidt mere øjenskygge baser. Så jeg har 4-5 af de her color tattoos. Så har jeg to af de her e.l.f. creme eyeliner. Og så har jeg nogle af de her Stays No Matter What af Essence. Så har jeg 3 eller sådan noget. Og så har jeg mine NYX Jumbo Eye Pencils, som jeg har depottet ned i sådan en her lille en, fordi så bruger jeg dem meget mere. Og herover til sidst i den sidste lille kurve, der har jeg eyeliner. Så der har jeg bare alt fra glimmer eyeliner til grønne eyeliner til sådan nogle her stik, nogle fra Etta Gosh og ja, Sephora blyanter. Alverdens eyeliner. I den næste skuffe, det er min yndlingsskuffe, der har jeg bronzer, blush og highlighter. Så hvis vi starter med bronzer, det er sjovt, at de her ting, det er det, jeg plejer at bruge sådan allerflest penge på. Fordi det, jeg ved, det er noget, der holder i lang tid. Så jeg har fx her under bronzer, der har jeg nederst en Chanel bronzer, en e.l.f. og en NARS. Så har jeg en Chanel, en Too Faced, en Bobbi Brown, en The Balm og min MAC bronzer. Så her ved blushes, der har jeg en Estee Lauder blush. Så har jeg 3 af de her The Balm blushes, som jeg elsker. Så har jeg et par MAC blushes, e.l.f. Benetint, NYX, Bare Mineral, Bare Minerals, og hvad hedder, Wet n Wild. Og så på highlighter, der har jeg mine 2 MAC highlighter, og så har jeg en High Beam, en Benefit High Beam, Bobbi Brown, e.l.f. og Mary Luminizer fra The Bomb. Og så har jeg et par falske øjenlipper derinde, som jeg aldrig bruger. Så nedenunder, der har jeg, ansigtsprodukter, tænker jeg længere. Så der har jeg, for eksempel her, der har concealer, så der har min Garnier, Rimmel, Maybelline, MAC, og til Maybelline, tror jeg. Så har jeg foundations og BB creams og primer. Jeg har min yndlingsprimer for Lily Cole, Body Shop. Og en BB cream fra Garnier, min yndlingsfoundation her fra Rimmel, en Maybelline, min MAC. Den ligger der, og så en e.l.f. Så har jeg puder, der har jeg Maybelline True Match, Rimmel Stay Matte, en MAC puder og en e.l.f. puder. Og så har jeg primer, så jeg har mine 4 paint pot her. Og så har jeg primer, og der har jeg for eksempel e.l.f., Essence, NYX, her er mere. Her der har en Too Faced, Urban Decay Primer Potion, 2 af dem og lidt af hverden. Og det er faktisk min make-up-skuffe, og så har jeg ingenting i den der. Så har jeg smykker i den der. Så har jeg slip og make-up-tasker og make-up-bælter herinde. Og til nogle, en gang så havde jeg min make-up i sådan nogle her bøtter, men det har jeg ikke. Så de lader bare lige dernede. Så hvis du kommer herop på mit make-up-bord, sådan her, der er det her, jeg sidder og lægger make-up. Og normalt så tager jeg en af mine stole fra mit spisebord herovre, når jeg skal sidde og lægge makeup. Men det er også, husk at sige, de to var fra IKEA. Det gjorde jeg sikkert. Men det er her, jeg sidder og lægger makeup, og der har jeg lige sådan en her. Hvad hedder det? Tingeling, som jeg kan huske, hvad hedder. Til når jeg kruller hår og alt det der. Så har jeg mine 3 body butters. Hernede der har jeg flydende eyeliner, som bliver nødt til at stå med hovedet nedad, for at produktet kan løbe til. Så har jeg en lampe, som jeg bruger her om vinteren, når lyset ikke er så godt om morgenen. Så har jeg mit spejl, som også er fra IKEA. Så har jeg min MAC face chart, hedder det, som jeg fik lavet ind hos MAC, da jeg var derinde. Og så har jeg mine børster. Jeg har faktisk ikke nogen Sigma børster, hvilket nok lyder lidt underligt, men jeg har mange Real Techniques, en masse MAC, Jillian Jones, sådan lidt af hvert. Så har jeg en skål her, hvor jeg bare har øjenvippebukker og blyantspidser og en sneglesaks og sådan en svamp her, en kabukkebørste og sådan noget. Så har jeg mine face sprays. Og der har jeg min Dior Hydro Action, Ole Henriksen African Red Tea, MAC Fix Plus og MAC Charged Water. Og så har jeg bare sådan en hårspænder og hårnåle og sådan. Og så her i den øverste skuffe, der har jeg faktisk også lidt. Der har jeg de her, man kan købe sådan nogle her små holdere ting fra IKEA.
Og derinde der har jeg bare sådan vatrundeller ekstra og sådan noget. Her har jeg makeup, fjernservietter og sådan nogle små håndklæder, som jeg bruger til at tørre mine børster af på. Så har jeg vatpinde, vatrundeller. Så har jeg en håndcreme, deodorant, makeup fjerner, håndcreme. Hånddesinfektion. Tror det hedder. Og så har jeg en dry shampoo, en sådan en smoothen lotion, en hårspray og en balsam spray. Og så har jeg sådan en lille ting, som jeg nogle gange har med i skole. Og så har jeg her f.eks. min ansigtscreme, min børsterenseting fra Bare Minerals og en lille nylaksfjerner og sådan skraber ting og ja, alt sådan noget. Og her hvor der har jeg sådan nogle mini ting, som f.eks. mini body lotion, så alt sådan noget rejse størrelse ting. Og så har jeg herinde en hårdonut, et rejsespejl og sådan en lille æske med sådan nogle små elastikker. Og så har jeg her servietter. Nej, hvad hedder? Våde servietter, fordi det jeg elsker. Så den er fuld den der. Og det er sådan set det. Og så nede i, der har jeg bare de her to næste, der har jeg bare sådan en masse rod og sådan noget, ikke? Ej, ikke rod. Vel, for jeg er meget organiseret menneske. Men det var så min makeup kollektion. Bare jeg gik igennem det for hurtigt. Altså, jeg vil sige, jeg har lige tilpas makeup. Det kan godt være, at jeg har lidt meget måske, men for mig der er det helt perfekt, og jeg bruger alt, hvad jeg har. Og hvis der er noget, jeg ikke bruger, så giver jeg til min søster, eller til min mor, eller til min moster, eller til mine veninder, eller alt sådan noget. Så alt det, jeg har, det er noget, jeg er glad for, og det er noget, som jeg ikke kunne finde på at smide ud. Så, men tak fordi I kiggede med. Vi ses i næste video, jeg laver, og så må I have det rigtig godt. Hej hej!